De kan stå tiden og rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi kolonihøren. Det gør de. De kommer på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her nemlig. Forbi kolonihøren. Op over vinden. Ja, tak. Ja, de klarer den. Nej. Okay, I har den, drenge. I har den. Jeg tror på. Ja, over. Ja, godt klaret forbi. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi kolonihaven. Der møder de. Nej, Nej, det mener I. Ja, tak. Okay, god fart. Okay. Kommer I over med dem? Ja, tak. Øj. Nej. De ryger allerede af her. Cykelbanen, når de kommer kørende ret hurtigt ned. Hurtigt over. Det kan være hurtigt tid der måske. Forbi kolonihaven mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de gør. Okay, jo. Ja.